alle sammen, og velkommen til den her video. Vi skal lave en tegnevideo. Hvem der er bedst til at tegne. Og dommeren siger, at vi skal tegne, og så tegner vi det. Og den der synes, dommeren er det pæneste, får et point. Og der er fem omgange. Okay. Tegn en kylling. Jeg skulle tage ned i et minut. Starter nu. Sjovt. Hvad er det grimt? Det er min ikke. Men det er den faktisk sådan lidt. Hvordan tager du en kylling ud? Vidste du ikke engang det? Vi har kyllinger, Rassen. Jamen, jeg ved det godt. Det er det her. Skal den have sådan et næb der. Den her bliver rent faktisk meget grim. Det gør den her måske også. Jeg ved bare ikke helt, om den gør det. Prøv at se min tid. Så har den Så er vi fjerde. Så er jeg færdig. Jeg er færdig. Okay, Juliane. Hvad var den sidste, der er pænt? Det er sikkert Jonsens. Jeg vandt. Og så er det stressen. Men den er også grim. Jonsens er også grim. Okay, jeg får et point. Så lægger man en streg. Ja, det er så den der. Okay. Rasmus har også point. Og jeg skulle have tegnet, så der kan jeg ikke noget nu. Det har jeg ikke engang. Jo, det har jeg faktisk godt. Så gør vi lige sådan her, for du har ikke fået det. Ligner mere end andet, de der. Okay, Juliane synes, den er pænest. Okay, næste. Tegn en lampe. Okay, vi starter om 3, 2, 1, nu. Okay. Det er lort til at tegne den. Min bliver rent faktisk mega pæn. Det synes jeg ikke, min gør. Se hvor pænt min bliver. Min skide pæn. Så er det lys. Rasmus er så meget pæn faktisk. Okay, hvad var den sidste, der var pænest? Er vores lys. Eller lampelys. Det skal være en lampe, det skal. Så Jonsen vandt, fordi det skal være en lampe. Det skal være en lampe. Fucking grim. Ja, ikke? Det er også det, jeg sagde. Hvordan kan den vinde? Prøv at se Rasmus. Det er ikke engang en lampe. Jo. Det ligner sgu da en lampe. Hvorfor har min farver faktisk sådan en? Hvad fanden? Sådan en lampe. Rasmus, prøv at vise den for den vinkel, du mener. Er det der lyser ned? Eller vender vi sådan opad. her? Det lyser opad. Så er det ikke. Så det er lysdag. Sådan her. Nå, videre! Yep. Tegn en seng. Det er let. Jeg tror faktisk, jeg taber. Men det næste bliver totalt. Okay, hvis jeg har blokeret sådan selve kameraet der, ikke, så må jeg gerne skrive noget i kommentaren, fordi nogle gange kan jeg godt finde ud af at gøre sådan der og sådan noget. Husk nu at tælle ned, Juliane. Fuck. Jeg tror, jeg får ekstra point. Kigger ikke efter min egen seng. Jeg kigger faktisk kun efter min egen seng. Ja, det er minuspoint, jeg kigger efter sengen. Nej. Der er en, der sover ved mig. Det er der ikke med mig. Det skal bare være en seng, men man må gerne tage mere. Okay. Sådan.
der. Den er sgu bare okay. Okay, hvad er det pænest? Jeg vil sige, at Rasmus vandt den her. Nej! Et point med. Hello, Det der... Det ligner engang en seng. Det ligner Rasmus. Rasmus, den var altså slet ikke pæn. Det er i hvert fald bedre end Jotans. Okay, 2 runder mere. Det vil Rasmus kan nu overhale mig. Ja, tag en Nerf gun. Og det med... Ej, Juliane. Det mener du ikke. Kom nu. Nej. Ja, jo. Ja, hvad for en Nerf gun skal vi virkelig tegne? En eller anden. Jamen, Okay, jeg kender ikke nogen. tegn efter den her. Okay, den er fucking svær. Okay. Kan du finde at stå og gøre sådan, at står? Det kan den ikke. Skal jeg holde den? Ja. Min bliver sindssygt grim. Det gør min også. Jeg sagde jo, at den blev svær. Jeg tror ikke engang selv, at det tegner sådan her. Jeg har prøvet at tegne de der kunne stikke op sådan. Det gik ikke så godt. Det kan jeg godt. Au! Det gjorde ondt. Lidt op. Og det der lort, det her. En trekant der. En trekant der. En trekant der. Så skal vi have det der sigte, der er der. Og den der. Som der lige skal ligge ned her. I må også gerne tegne den sådan her. Ja, okay. Prøv at se Så tegner jeg den sådan. Prøv at se den her. Den bliver så pæn. Så skyder vi Rasmus. Selvom der er nogle skud i. Så skal vi sådan en løb her. Nå, er I færdige? Nej. Sådan der. Det er jo, ja. Hov, nej. Der er tiden gået. Sådan der. Tak, Græs. Tak. Okay. Hvad var det pænest? Tegn pakken. Den er overhovedet ikke den samme størrelse. Nej, det kan jeg godt forstå, Juliane. Jeg tænker... Okay, jeg siger Rasmus Fætten. Yes! Tak for det. Yes, så står der liga. Puha. Skal vi give den mellemting? Så er det den sidste ting, Juliane. Og vi står mellemting. Nej, vi har 2 ting. 2 ting mere så. 6. Nej, fordi måske så vinder I begge to, så. Ja, så kan det godt være, der står. Okay, 1 ting til. Den bliver faktisk lidt, og den er lige herovre et sted. Lige. Lego. Det er nemlig... Solbriller. Solbriller! Og se. Kom så med dem. Man kan kigge. Hvad? Man kan kigge. Ja, man kan kigge. Når du kigger efter den der seng, så han lavede den selv. Godt, min bliver grim. Det gør min også.
Kæft, min bliver grim. Sådan der er jeg færdig. Eller hvad? Ja. Fuck, min bliver grim. Det kan jeg ikke forstå, hvorfor det bliver så grim. Wow, Rasmus. Så er der lidt plastik. Jeg tror ikke, min blev så pæn. Den gjorde. Jeg sætter på. Er færdig? Ja. Okay, vi skal. Den, der vandt i dag, var Jonathan! Må jeg se dine solbriller? Hvad fanden er det? Solbriller. Det er i hvert fald flot. Synes I, de er pæne? Nej. De er bare sådan skærmting, og så lige 2 farvede Den ting. dernede. Se mine solbriller. Okay, det var det for den her video. Ja, jeg fik 100 points. Husk nu at give et like. Og Jeg fik 100 husk nu at give et like. Eller dislike, hvis I gerne vil. Jeg vandt i dag. Jeg vandt. Jo, det er det. Du mange. Ej, okay. Er det mig? Sådan der. De er forkerte. Jonathan. Husk nu at give et like, hvis I godt kunne lide videoen. Og så må jeg også gerne give et dislike, hvis I ikke kunne lide. Og husk nu også at abonnere, hvis I godt kan lide det. Hej! Hej.